Meget tyder på, at præsidentkandidaterne kun har meget lidt kontrol over deres tv-optrædens gennemslagskraft. Det er i stedet medierne, der sidder på magten. Det betyder, at selvom Obama han oprustet på tv-fronten, kunne Romney stadigvæk nå at vinde på den måde, medierne analyserede og fortolkede hans tv-optræden. Det er et enormt højt seertal. I den anden debat var der 65,5 millioner seere, og i den tredje debat var der 59,2 millioner seere. Det kan I se på tabellen vist på skærmen. Det betyder, at der jo er enormt mange seere, hvis man kigger over det hele, som medierne faktisk kan påvirke i den retning, de gerne vil. Som vist på den her model, så går vi her ind og kigger på eliten, og nu tænker vi, at eliten det er politikerne, det er de amerikanske politikere, der gerne vil have deres budskab ud til befolkningen. De prøver det så, men som I kan se her, så er den meget, meget svær at få det hele vejen derud til befolkningen, fordi det er svært at få deres budskab formidlet direkte til befolkningen. Derfor så bruger de medierne, som I også kan se, det er meget, meget tykt stregnet op, altså bruger politikerne medierne til at få deres budskab ud til befolkningen. Og dermed kan medierne så fortolke budskabet fra eliten, altså politikerne, som de vil, som de dermed så fortolker videre til befolkningen. Så det kan godt være, at det politikerne i starten ville, var en ting, men medierne fortolkede det på den anden ting, og så forstod befolkningen det på en helt tredje ting. Det vi ser, som danner vores billede af kandidaterne, er et billede, som er skabt af medier. Det betyder, at medierne kan tolke alt deres stof til den måde, de synes, at skal appellere til borgerne og samfundet. Altså har kandidaterne ikke den egentlige magt over deres offentlige optræden.